Hvad kan jeg gøre nu? Goddag! Jeg har været nede og kigge på sådan en GPS-navigation nede i Bilka. Ja. Til 699. Ja. Har I noget i den prisklasse? Så vi har den helt nye Garmin-model, som Garmin, hvad? det er en GPS-model. Det er faktisk en af de største koncerner, man kan få fat i, og det er også med mest erfaring inden for faget. Og er den god? Den er rigtig, rigtig god. Den er helt ny på markedet, og den koster 995, og så får man 250 kroner i opdatering hver anden år også. Ja, det er jo godt nok dyrt, men det lyder det sådan hvis du siger, det er den bedste, men den er godt nok dyr i dag. Kan det ikke gøres billigere? Altså, og hvad kan en, som den anden ikke kan, siden den er så dyr i forhold til? Jamen, det er jo så også lige det, fordi at i forvejen, så er det jo en rimelig pris, fordi at normalt, når du køber en GPS nede i Bilka for eksempel, så betaler du 800 kroner i din opdatering, fordi at de har ikke den serviceaftale, som vi har på vores gamle GPS'er. Så serviceaftale, hvad skal der? Det er sådan noget som for eksempel, at man får opdatering med. Og opdatering, det er jo noget, det er for eksempel, når dit kort det udløber, eller hvis der bliver bygget nye veje. Er der kort i den? Er det ikke bare sådan at sætte den til, så virker den? Jo, og det gør den selvfølgelig også, men det er fordi, den har et indbygget kort i GPS'en. Og det kort, det skal man sende på net og opdatere, og det gør vi for dig for 250 kroner, i stedet for at du selv skal gøre det for 800 kroner, når du køber den i Bilka. Hvor tit skal man gøre det? Det skal man typisk hver anden år, men det afhænger selvfølgelig også af, hvad det er for en type opdatering, man har. Vi har selvfølgelig den nyeste type opdatering, og vi tilbyder den stadig kun til 250 kroner. Og så derudover, så den gamle vi har, den har det, man kalder Traffic Info System. Og den fortæller dig for eksempel, hvis der er vejarbejde, eller hvis der er trafikpropper der, hvor du kører. Har du en, der kan sige? Jamen det har jeg faktisk. Jeg har det lige her. Herhen, der kontrollerer du for eksempel, om du har det der traffic info på, der fortæller dig, om der er vejarbejde eller trafikpropper. Og herhen, der taster du ind, hvad vej eller rute du skal til. For eksempel, hvis du skal ud og besøge din mor eller din far, så tager du deres adresse ind, og så finder den ruten for dig, og fortæller dig, hvad vej du skal køre. Og hernede, der kan du så installere sådan noget som, hvad for et sprog, du skal tale til dig på, altså hvis du nu foretrækker engelsk eller sådan noget. Så, men den har selvfølgelig også fuldt automatisk dansk sprog i forvejen. Jeg skulle lige til at spørge. Ja, men det har den selvfølgelig, og det er også forståeligt dansk. Og så kan du også sætte den til, om det er en kvinde eller en mand, der skal snakke. Altså, der er jo ikke lige alle, der gider at have en kvinde bag rettet ved det, altså. Men det er i hvert fald, hvad den kan, og det er den nyeste på markedet. Så det er en rimelig pris i forhold til, hvad servicepakke du får med i den. Ja. Det er jo nu meget fint det her, men jeg synes, du sagde, at det lyder lidt dyrt, så jeg tror lige, jeg har tænkt lidt over. Ja, det er okay. Så siger vi, at du køber den nu her, så giver det 10% på GPS'en. Ja, jo. Det er noget af et tilbud alligevel, så. Det kan du godt sige så. Det er en aftale. Det er en aftale. Det er bare super. Det bliver du glad for. Værsgo, og tak for det. God fornøjelse med det. Jamen, god weekend. Jamen, på gensyn. Hej hej. Hej igen.